Du visker mit navn, som ingen har gjort det før. Og hvor ser du et ar? Det er den der, det er så vidunderligt. Kaminer. Niklas lader det sådan. Vi synger Mads, sang færdig. Mads, sang færdig. Hvor sur, Brøndby skal i bur. Brøndby noget. Hvorfor vinder GF aldrig noget? Lyngby er Danmark. Baloo! Niklas, er klar? Niklas, hvor er du henne? Hey, det er syg sang, mand. Det. Du tager tæller på himlen, yeah. Gangbang til mig, ole. Jeg vil gerne have en smøg, Annika. Er du høj? Hallo? Majner, drik lige det sidste. Hør det. Bundsjæl. Niklas. Der banker på. Tag det roligt. Baloo. Lad dem overleve. Baloo. Jeg har også lige skamme. Moment. Sutter. Hvad skal tro, du har fået sutter? Jeg fik over. Jeg bærer på Baloo. Det må du ikke. Det må du ikke, nej. Kom, det er slut forbudt. Skal jeg hive på Østerbro? Det skal være jul der. Gå mig. Vi skal Giv mig tid. Er du klar? Nej, jeg skal... Mads, er du klar? Sig med. Kære Susan, vil himmelblå. Tillykke. Sådan er du himmelblå. Jeg siger tillykke. Men så tillykke. Annika, kan du gå med en små? Skål, Brøndby. Åh ja.